Ja, jeg skal forklare om figur 90 på side 94 i fysiologibogen. På den her figur vises der iltforbrug og energileverance under og efter et submaksimalt arbejde. På figuren har vi energi og iltforbrug som funktion af tid. Og jeg vil så dele figuren ind i 3 faser. I første fase kan vi på figuren se, at kroppen starter i hvile, og derefter starter arbejdet, og der vil blive opbygget iltdeficit, altså iltunderskud. Og da det tager lidt tid for lungerne at kredsløbet og levere nok ilt til musklerne, kommer energien fra ATP og kreatinfosfat og fra glykolysen. Der frigives også ilt fra et protein, som hedder myoglobin, som indeholder et lager af ilt. Og på den måde kommer der en øget iltoptagelse. I anden fase sker der det, at efter et stykke tid vil iltoptagelsen være tilstrækkelig, som man kalder steady state, som er, når der er balance mellem tilførsel og forbrug af ilt. Og så kan vi så se på vores figur, at arbejdet stopper. Og tredje fase, altså efter arbejdet stopper, skal energidepoterne genopbygges. Det vil sige ATP, kreatinfosfat og myoglobin. Og for at det skal genopbygges, skal det bruge ilt. Og den ilt, som man skal betale tilbage fra starten af arbejdet, kalder man for iltgæld. Og iltgælden er også grunden til, at pulsen ikke falder straks efter arbejdet.